det der ikke sådan en Sony A6000? Nej, det har jeg ikke råd til. Nå, er det ikke? Sevi 10. Ja, Sevi hvad? Nu skal vi kraftedme til Møn. Bro, imagine at være sådan en nørd, der tager kamera med i skole. Filmer du? Ja. Det kan være, det kommer på YouTube. Great. Fuck. Oh shit. Filmer lige sådan. Jeg sagde det, du pisse, jeg spurgte om. Du sidder helt nervøs, fordi der er en af dem, der ikke skal med. Nej, det er mit bøsse. Jo, så vent lige op. Bøsse. Hentai. Premium scooching over here. Klub. Skal jeg putte den i munden på? Du sidder bare alene. Jeg hører lige Katy Perry. Hej, jeg kan godt lide børn. Afsted. Skal plads. B-roll. To my man. Thank you to my man. Det er godt, jeg har 2 fra skoene. Hvor lang tid var det, vi skulle gå? For Jeppe tager halsen. Han vender ikke. Fuck, det er faktisk tungt. Er der overhovedet i det? Hvordan kan det fylde så meget? Du ikke tabe os selv. Autism. Skal vi lige lave en roomtur? Nej. This is our crib. Roomity tour. Syngende. Der er plads til lidt af hvert. De er lidt musty, men sådan noget. De blev brugt godt. Der skal være klatter. Gruppe Edge. Hey. Yo. Fuck, jeg sveder. Gangster. Og det var det. Okay, så nu er Frederik ude at skide, og vi har lagt en mikrofon derude, så nu laver vi bare lidt b-roll, mens det er sådan, yes. Nu skal jeg jeg skal skide. Oh shit, det her, det ser sikkert voldretarderet ud på video. Det gør det. Vi løber kun ind, hvis det er room service. Nej, Crap. Hej, Karl. Er I ikke 5 eller hvad? Hvad gør den sidste så? Sovn så på gulvet. Hvad fuck er det der? Det ligner lidt en Twix-bar. Kommer Jeppe. Og det er derfor, vi låser døren. Fuck man, den her seng er bygget ordentligt på sengen. Fuck. Kogstue alligevel. Hvad er der herude? Ej, special. Luk mig. Hvor lang tid har du lige pustet? Jeppe, du kan ikke kalde det her for et fort. Fuck er det for et Det er rent faktisk varmt fort, jo. Kom ikke med mig, Jeppe. Nej, jeg ved dig. Hey, Sebastian. Oh shit. Vi er på den anden gang nu. Vi skal tjekke nogle cribs ud. Skal vi gå her? Jeg gør ikke den alene. Jeg går først. Jeg går først. Bare gå casual ind sådan her. Der er ikke nogen herinde. I dag skal vi knippe så mange mindre. Storm, han er den første. Og så det næste vers, vi går ind på. Op, ind. Jeg filmer ikke. Hvorfor har I kopieret vores vers? Det er rent faktisk kopieret. Okay gutter, i dag skal vi trykke på brandalarmen, okay? Vi skal finde ud af, hvad der sker, når man trykker på den her knap, hvor der står, det står spejlet. Er I klar? Jeg har fundet en mere. Er I klar? 3, 2, 1. Okay gutter, vi er taget ud i skoven på Møn, og jeg kan ikke se en skid, fordi den fucking lampe blænder mig. For satan, der var en hegn. Der er vand lige her. Der er en fucking sum. Den her vej. Der er en snor. Marker har bare taget shorts på. Shit. Okay, så vi er ude i skoven og... Hvor? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se noget. Måske fordi jeg har solbriller på. Oh shit!
Værelsestur i mørket. Værelsestur i mørket. Her har vi toilettet. Sindssygt. Og så har vi ikke 1, men 2, 3 og 4 senge, og 5 mænd, der sover her. Jeg sover her, Laura sover her, og Vera sover her, Alex og Lucy sover her. Jeppe, skal du sove med Nico? Hej. Vitus er gået død. Jeg låner lige dem her. 1 til 10 ved Edge lige nu. 2, 1, 5. Fuck, det går hårdt.